Velkommen til Karnevalet 2009. Vi glæder os til at gå rundt sammen med jer. I ser bare super flotte ud alle sammen i år. Køge festuge dag 3 tirsdag bød på karneval for de små. Kan I se børnehaven er lige herovre? Blandt de mange børnehaver og dagplejer var børnehaven Frendehus fra Køge. Temaet var de olympiske lege. Så vil vi ind over med flagene her, der er børnene, de har selv lavet. Vi har brugt forskellige malerteknikker. Nogle har dubet, og der har været sådan forskelligt. Og det, de synes, var rigtig sjovt at lave. Hundredvis marcherede igennem Køge Midtby i alskens farver, mønstre og temaer, og selvfølgelig til den obligatoriske samba-musik. Der er så mange mennesker, der kommer og støtter op omkring det, og sådan, det er sjovt at gå med alle de andre. Dagplejen i Køge var her også, og de havde fået en rigtig god idé. Børnene skulle selvfølgelig klædes ud som Ole Lukøje. Det kom det, da vi sad op i vores legestue og snakkede om det. Så synes vi, det kunne være meget sjovt. Og børnene kunne få nattøj på og have nathuer på.